Jeg hedder Anders Lausten og UCI Eliterytter i mountainbike. Jeg elsker at være i naturen og cykler i alt slags vejr. Når jeg er ude i skoven og oppe på cyklen, glemmer jeg alt andet omkring mig. Vi mountainbike-ryttere taler om de 10 spir. De 10 spir ligger spredt rundt hele Danmark og er de 10 bedste steder at køre mountainbike i landet. Spirene byder på udfordrende trails i smukke omgivelser til både professionelle og amatørryttere. Et af de 10 spir er netop Parskoven, hvor jeg træner i dag. Jeg har det altid godt efter en hård træningsdag i skoven.